Hej alle sammen. Vi står herude på Misbrugscenter Klippen, hvor vi skal interviewe Ib Poulsen. Vi tror det er ham her. Hej med dig. Hej. Hej. Vi kommer fra Godaften Danmark. Må vi godt stille dig nogle spørgsmål? Du må gerne stille dig nogle spørgsmål. Okay. Ib Poulsen, det er dig, ikke? Jo, det er det faktisk. Godt. Ib Poulsen, du er tidligere misbruger af stoffer og alkohol. Ja. Hvordan påvirkede det din familie? Jamen det påvirkede min familie sådan efter 2 uger, en uge, så gad de ikke mere, og så stoppede de kontakten til mig. Så du blev simpelthen flyttet ud på gaden? Ja, faktisk. Jeg blev smidt fra huset hjem, og så boede jeg på gaden i 1,5 år. Det må have været en svær tid. Det har det også rigtig meget været. Hvordan har det påvirket dig selv, at du har været misbruger? Jamen det har givet mig nogle problemer oppe i hovedet, og også når jeg gik på gaden og sådan noget, så fik folk et meget skævt indtryk af mig, ja. Det var lige det ord, jeg skulle have. Ja. Når jeg gik og slingrede. Ja. Du drikker slet ikke mere? Nej, jeg drikker faktisk ikke mere, nej. Okay. Det var Peter Knudsen, der fik dig herind, der fandt dig på gaden. Det var det. Det var jo det der i Klippen, kirken på gaden, som man siger. De tog kontakt til mig, og ja, så kom jeg ind i deres varmestue, og ja, det var jeg så i et år, eller et halvt år, eller har jeg været et halvt år nu her, og ja, det er bare dejligt. Bor du her fast? Ja, jeg har boet her fast i 3 uger nu. Okay. Peter, hvor gammel er du? Peter, det er ham. Nej, Ib. Undskyld, Ib, hvor gammel er du? Jeg er 47. Okay. Så du kan godt passe dig selv nu? Jeg kan godt passe mig selv nu, men jeg bor her stadig. Jeg har ingen penge. Har du tænkt dig at få et arbejde og et sted at bo andet end det her på et tidspunkt? Ja, det har jeg, men nu er der sådan et arbejde, det er meget svært for tidligere alkoholikere. De har måske begået nogle kriminelle ting, som jeg har. Det er ikke så smart. Nej, men du drømmer om det? Jeg drømmer om det. Dybt ind i mig. Ja. Ib, tak for det. Selv tak. Farvel. Det var hvad vi havde for i dag. Vi sender tilbage til studiet.